Så er vi kommet til Chicago Lufthavn. We're in Chicago. Og Tejsemanden er træt. Så han har besluttet sig for at tage en lille lur på far. Men flot, min trold. Du er så dygtig, skidt med. Ja, du må nyde, mens du kan ligge her og lege. Gør jeg, så kan vi snart på et fly. Er du gammel? Ja, det er til Danmark. Jo, vi skulle til Chicago. Kan du fortælle dig mere? Ja. Og så de, kan du? Ja. Kan du fortælle dig mere? Og så direkte fra Chicago. Hvad kan du fortælle? Hvad kan du fortælle? Ja, right, Mikko. Ja, det smager da meget godt på. Hvad? Ja, det tager han da pænt. Mere nu. Ja, han åbner igen. Kan fingrene også med? Hvad var det? Are you ready? Jamen, hej. Hej, lille mænderen. Hvad? Er det dine fætter, der kommer, skat? I go. Torden og lynet fik du den. Jeg kan lige at trække om og komme sig i seng. Hey ho! Sig hey ho! Den er hot igen! Hey! Skidt ud i luften og sorte fjæl. Jo, hele verden har jeg set. Temmelig mange gange ude i Indien der fanget. Hej.
promotion to us. So he wants me to write something good about the concert. Sana. For next, his... Hi. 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 Hi, Elsa. Hi. Fødselsdagspige. Hi. Det er det lille mand. Peter! Den røde skal man skal vente til. Så vand flyver væk om lidt. Det er det bare for at prøve at sætte dig ned. Hvorfor? Okay. Han er meget begejstret, Mia. Han kan jo godt lide sin fætter Mikkel.